Hvad siger din mavefornemmelse? Hvordan går det i aften? Jamen, det er jo svært at vide. Jeg håber jo virkelig meget på, at vi får 2 pladser i byrådet. Det vil betyde rigtig meget for os at blive styrket med 2 pladser. Det betyder, at vi vil kunne mere. Det vil betyde, at vi kan sætte nogle flere røde og grønne aftryk på alt det, der sker i kommunen. Så det vil være helt fantastisk, hvis det lykkes. Hvordan synes du, valgkampen har været? Jamen, det har været meget anderledes end at føre en folketingsvalgkamp. Fordi der betjener man jo hele Sydjylland. Og jeg synes egentlig, at den har været rigtig god. Vi har været et rigtig godt hold. Og Hans og jeg har rigtig meget delt, hvad kan man sige, de forpligtelser, der har været. Så jeg synes faktisk, det har fungeret rigtig, rigtig fint. Men meget af det er jo, og det er jo så det nye, noget, der foregår på Facebook. Det er meget svært at trænge igennem i den almindelige presse, og jeg har også mødt folk, som siger, jamen, hvor er I henne? Så det er sådan en ting, der er lidt anderledes her. Kunne I have været mere synlige? Jamen altså, jeg synes, vi har prøvet af alle de kanaler, vi kan. Så jeg kan ikke se, at vi kunne have gjort mere. Og jeg håber virkelig, at vi bliver belønnet for indsatsen, for folk har virkelig knoklet. Jeg synes, der står meget på spil for SF. Tak.